Til de her søde juletræer, der skal du bruge lidt garnrester. Jeg har brugt Peruvian Highland Wool for filigrana, og så har jeg brugt sådan en tynd glimmergarn, som jeg har fået fra selvstrik.dk. Du skal strikke på en pind, der er noget tyndere end det garnet anbefaler, så jeg har valgt en pind 3,5. Og de her pinde, det er de nye Royal fra Knitpro, og se lige den fede wire. De fås nu i løssalg. Du skal bruge en stoppenål, og du skal bruge en saks. Og så skal vi ellers i gang. Jeg har slået 19 masker op med begge tråd garn holdt sammen. Og så skal der ellers bare strikkes ret derudad. Når man strikker garn på pinden, der er tyndere end det garnet anbefaler, så kan det være svært at komme ind i masken. Og derfor så anbefaler jeg altså, at du finder nogle pinde med en god spids. Jeg startede med at strikke mit første træ på nogle strømpepinde, der var sådan lidt rundet ude i spidsen, nogle træpinde. Og det fungerede ikke rigtigt for mig. Det, der var svært, det var, når jeg skulle til at strikke masker sammen og formgive træet. Sådan der. Nu har jeg strikket en pind. Og det her, det er min vrangside. Og hvorfor det er det? Det er fordi, du kan se den kant, der kører her. Den ligner ikke den kant, der kører her. Men når jeg vender den om, så kan du se, så er kanten rigtig fin lige her. Du skal strikke to pinde mere. Sådan her. Nu har du to riller. Du har strikket tre pinde. Så det her, det er altså en rille og to rille. Og hver gang du har strikket to riller, så skal du tage ind. Og i begyndelsen af pinden, der strikker vi maskerne drejet ret sammen. Så jeg går ind bag i masken her, gennem to masker bag i, tager garnet med igennem. Sådan der. Og så strikker jeg ellers bare ret til de sidste to masker. Når du nåede til de sidste to masker, så siger du to ret sammen. Sådan der. Og så strikker du lige pinden tilbage. Nu har du altså to riller, og så har du en rille, hvor du har taget ind på den første pind, og så har du strikket tilbage på den næste pind. Nu skal du strikke endnu to riller, sådan så du har fem riller i alt. Nu har jeg altså strikket fem pinde, og hvis du bliver i tvivl om, hvilken side det er, du skal tælle fra, så kan du lige se, når jeg vender arbejdet sådan her, så har jeg ligesom en linje her, der ikke matcher de andre. Det er min vrangside. Og når jeg vender herom, så kan du se, så tæller du en rille, to rille, tre rille, fire rille, fem rille. Du kan også tælle sådan her. Jeg strikkede to, så tog jeg ind. Jeg strikkede to, ergo skal jeg altså tage ind nu. Og det her, det var altså to drejet ret sammen. Sådan der. Strik til de sidste to masker. To ret sammen. Og du kan se her, når jeg hiver ud i dem, så to ret sammen. Der peger indtagningen denne her vej, og følger altså træets kant op, hvor to drejet ret sammen, de peger denne her vej, og følger ligeledes træet op. Så i den her lille julestrik, der lærer du altså at strikke indtagninger, der peger mod højre og mod venstre. Nu fortsætter du sådan her med, at du hele tiden strikker to riller, og på den tredje rille, der tager du ind. Og når du kun har tre masker tilbage, så vender du tilbage til videoen.
Jeg har strikket til, har 3 masker tilbage, og så er jeg naturligvis strikket 2 riller. Og denne her gang, så skal vi altså lave en dobbeltcentreret indtagning. Vi skal have lavet de her 3 masker om til 1. Og vi vil gerne have en indtagning, der peger op i en spids, så derfor så er det den dobbeltcentrerede indtagning. Og den laver du ved at løfte 2 masker ret løs af, så vil du strikke dem ret sammen, men du løfter dem bare af. En ret, og så trækker du over, sådan der. Det kan være lidt vanskeligt. Sådan. Og så bryder jeg garnet, og jeg giver lige lidt ende at hæfte med. Sådan der. Og når jeg har gjort det, så trækker jeg bare igennem her. Sådan der. Nu skal vi have hæftet enderne, og jeg vil vise dig, hvordan du kan hæfte dine ender, så det er rigtig fint på vrangsiden. Jeg starter her oppe i toppen. Og helt herude siden, der kører jeg lige 3 ret bump ned, eller 4 måske. Ja, jeg tager 4. Sådan her. Sådan. Trækker igennem. Sørg for, at jeg ikke trækker for fast, men der må heller ikke stå noget løst tilbage herop. Og nu skal der så hæftes med maskesting. Så jeg går ind her. Du kan se herindunder, der ligger masken ligesom. Så jeg går ind under mit bump her, og ind under mit bump. Og jeg er altså på rangsiden. Sådan der. Og masken den fortsætter rundt her, så jeg går ned her, og ind her. Det her med at hæfte med maskesting på rangsiden, det bliver utrolig fint. Og det kan stort set næsten ikke ses. Sådan der. Den eneste ting, som ligesom kan ses, det er, at der er ligesom en fortykning, fordi der ligger dobbeltlag garn lige der på de masker. Sådan. Nu kan jeg se, nu fik jeg ikke lige guldtråden med igennem, men det går nok. Nu er det hele kommet med her, og så klipper jeg. Læg mærke til, at jeg klipper altså ikke helt indenved. Det er der flere årsager til. Men den vigtigste af årsagerne, det er faktisk, at hvis man klipper helt indenved, så har garnet det med på et eller andet tidspunkt at arbejde sig ud på retsiden. Jeg gør en ting mere. Jeg tager lige min saks her, eller min nål, men min nål den er ikke spids, så det er svært at gøre det med den. Og så frynser jeg lige de her garnender her lidt. Altså jeg klipper ikke i dem, men jeg gør sådan så, at garnet kommer til at stå åbent. Det gør, at garnet det hæfter sig og ligesom griber fast her på rangsiden. Det gælder jo altså kun for uld. Det gælder ikke rigtigt for bomuld og andre glatte garner. Så er det bunden. Sådan der. Yes. Og der kan du se, der er masken relativt nem at følge. Jeg starter bare her. Sådan der. Så går jeg ned her. Masken den ligger herinde og kører derop. Så går jeg herop. Sådan der. Jeg tuner lige lidt skarpt her. Sådan. Så ligger masken her. Den gemmer sig herinde under. Så jeg går rundt her. Sådan. Og nu det her, det er jo bare sådan nogle små gavemarkater, så jeg hæfter jo ikke mine ender lige så aggressivt, som jeg ville, hvis det var på en sweater. Hvis det var på en sweater eller noget andet, der skulle bruges en hue, et par vanter, så vil jeg hæfte mine ender meget, meget bedre. Sådan der, ind med saksen, fryns, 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 fryns. Vupti. Og så har du et juletræ, du kan sætte på dine gaver eller bruge i juledekoration. Du kan sy et bånd i og hænge dem på dit juletræ. Ja, der er jo ingen grænser for, hvad de kan bruges til, men fine det er de i hvert fald. Også super let at strikke. Som sagt, så har jeg brugt Peruvian Highland Wool for Filgulana og en tynd glimmergarn fra selvstrik, men du kan bruge hvad som helst. Bare sørg for, at din pinde er cirka 2 numre tyndere end det garnet anbefaler. Giv den her video en tommel op, hvis du kunne bruge den. Del den med dine venner.